Halløjsa alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på strandet igen. Som I nok kan se ude på scoreboardet, så står der simpelthen YouTuber. Ikke også? Ja. Og vi har selvfølgelig fuld EV på igen. Jeg tænker lige, at jeg lige kan tage tør med den her mine, så jeg lige får det XP'et. Da jeg måske, vi finder nok, jeg tror vi sætter os til en charm for, var det halvanden række XP? Så meget XP er vi. Nej. Det bliver måske lige noget til at med det, men det bliver nok en charm. Det finder vi lige ud af. Men ja, vi har også noget, vi kan sælge, og så skal vi lige vise noget med vores hytter. Og så er vi, hvis I er heroppe, og I har noget, som man kan sælge, som hvis I gerne vil, kun hvis I selv vil have lyst til det, men hvis I gerne, hvis I skal bruge det, så må I meget gerne give det til os, da vi går efter og hjemvendt. Efter som I kan se, som skal også næste list. Og det er så lidt uheldigt, men der er hjemvendt, den udkom i går. Ja, og vi vil også gerne trade ting, hvis det er i gang. Ja, så. Det kunne i hvert fald være fedt, hvis jeg gør det. Men jeg tænker lige, at jeg kan tage mit kit casino, bare lige for en sikker skyld. Ja, var det... Ja, vi fandt faktisk også ud af, at prisen den var blevet... den er lige blevet sat 4 gange så meget højt op, så... Vi er solgt for... en fjerdedel af, hvad vi kunne sælge for. Og jeg kan tage mit om 34 minutter. Jeg har også noget kaktus, alt skal sælge. Ja. Og jeg har 1,4 millioner, jeg ved ikke, hvad du har. Jeg har 2,2. Hvor er du henne? Jeg prøver lige at sende min revise, at det kunne godt være den anden. Ja, okay. Ej, flæskelyder og holde i alle litterne, så jeg tror ikke. I næste video, der går vi ned i værts og filmer. Ja, vi har også nogle smurfs dernede, i hvert fald. Ja. Som er ret stik. Skal vi lige vise vores hytter? Jo, det kunne vi egentlig godt lide. Vi har faktisk fået lige 5 minutter siden, har vi lige fået lavet alle, begge, både jeg er flot hytte og Gertrud's hytte, eller Koster og Svendis hytte, om til en IC, det bliver slut igen far. Men jo, det kan man så ikke rigtig se lige nu, men ja, det kommer det i hvert fald til at blive. Der er ikke så mange i den her rank. Åh, ja tak! Der er en, der er vokset. Men ja, der er ikke så mange i den her rank, så det er ikke det hver gang, fordi at da jeg kom hjem på skole her i dag, og i går, der tømte jeg den. Jeg havde kun tjent 3 måske, 3,5 dækker til sammen. Ja, og derpå. Var det ikke også lidt med, at prisen ville blive sat ned? Jo, nej, altså ikke af kaktus, men der. Det giver bare bedre mening, fordi at for 2 stak sugar, som du kan farme meget hurtigere, der kan du få 98.000. Ja, og som vi kigger her i kisten her, så kan I se, at vi har fået skaffet en masse morale igen. Oj, du skal også åbne kist. Ja, skal vi tage en vej, eller skal jeg tage dem? Jeg tager bare 2, og så kan vi tage resten der. Okay. Men jeg åbner i hvert fald, jeg tænker lige, vi går hen i shoppen til, eller skal vi lige vise, hvor meget kul vi har i vores spænding? Ja, det er helt sindssygt, hvor meget vi har fået minet. I kan se, i den her kiste, hvor vi har alt vores kulde i sådan autosmælderen, der er næsten en dobbelttest, plus 5 stacks lige der 2 hoppers. Så har vi, det her det er en halv dobbelttest, der er her, og så plus, så har vi også en dobbelttest her. Så, hvis, ja. Vi trader i hvert fald godt kulde, kan vi sige det, Spanning? Jo, vi kan godt trade den der ekstra kulde-test, vi har. Vi skal bare i hvert fald have noget hele tiden. Ja, vi skal have halvanden, skal vi ikke sige, vi skal have 2 DC's plus hele tiden? Jo, men jeg går i hvert fald ind mod Black Market. Hvis det er, at folk, som der altså, vil trade, så har vi også tænkt i Kara. Vi vil bare gerne hælde op i hjemvendt, så vi er villige til at trade rimelig meget for ja, at vi giver i hjemvendt. Vi gør, at vi giver lidt overpost ting, da vi har ret mange ting i de i for eksempel. Vi har ikke noget irriterer, hva'? Nej, hvorfor, irriterer. Hvorfor går jeg ned i Black Market, når jeg skal sælge i shoppen? Nej, vi har ikke noget irriteret, men vi har Bertha, Kara, og så har vi også noget duo, hvis det endelig er. Ja, men noget vi lige trader, det er gaps og XP. Det er, og måske heller ikke lige så meget IV, men vi kan godt trade nogle okay tools og sådan noget. Ja, Og team, det kan I også godt købe, hvis det er. Det er bare en række kaktus eller sådan noget. 2 rækker kaktus. I kan se, i går... Okay, er pris... Men jeg tror ikke, priser noget bedre om her noget. Nej. Skal jeg så bare sælge en af gangen? Fordi altså, det tjener vi ja. Meget, meget bedre på. Bare hit og klik der. Prøv lige at se, hvad jeg sælger. Hælde nu ja. Okay. I kan nok godt se... skal jeg ikke bare de korte til lige at få solgt det? Det gør jeg lige. Jo, men okay, imen så kan jeg lige... Hvis det er... Okay, jeg tror bare lige, vi lader være at sælge der. Det tager faktisk en del tid, så... Ja, hvis det er ikke... Penge i hvert fald. Så kan I gå ind og tjekke Mavs video. Han har lagt en op, hvor han rundviser hele øen. Ja. Og fortæller, hvad det er.
Yes, så hvis I gerne vil vide lidt mere om selve hjemmevendt, så kan I have den og kigge den i hvert fald. Den var det i går... går eftermiddag, så der er sådan noget, der er kommet videoen ud, ikke? Eller der er åbnet hjemmevendt. Jo, og vi vil gerne sige tusind tak, fordi jeg har så taget så godt imod strandet. Altså... vores... ja, den første video. Ja, det... der kom på... under en time er der kommet... 600 visninger. 600. Nej, på under en time, men under en dag, mente jeg. Der var kommet over 6. Ja, under en time var der 200 visninger. Ja, så... det var egentlig ret sygt, så... ja, det vil jeg sige mange gange tak for i hvert fald. Og jeg var 2 for Jackpot der. Og ja... det kan også godt... næste episode, der kommer, det bliver nok fra Bertha. Det bliver fra Bertha. Ja. Så kan vi lige vise Justin, der er noget at lave en giveaway. Ja, og det kan også godt være, vi kan lave... jeg tror ikke, der er nok op i det her rank, til vi gider lave gear her, ved du hvor? Nej, altså Cardi kan nok det kan vi lige finde ud af. Jeg har ikke lige været i Cardi også, så jeg var under rent hytten i går, så... jeg ved ikke lige, hvor meget der er. Men ja... julen begynder at nærme sig, så... hvis I har nogle julegaver ønsker, så kan I lige få at skrive dem dernede. Eller hvad I ønsker jer, så... det kunne være fedt lige at vide, hvad I også ønsker jer. Så man lige, så man ikke kun ved, hvad man selv ønsker sig. Hva? Altså, jeg ved jo ikke, hvad folk ønsker sig. Så, så kunne vi måske hvad finde. Hvad ønsker du dig? Jeg ønsker mig penge. Hvad ønsker du dig? Jeg ønsker mig en ny tastatur. Okay. Vi kan godt lige hurtigt gå ned og tjekke. Ja, okay. Men ja. Vi går lige på kigge til hytterne igen. Og ja, hvis I ikke ved det, så var... farmen, eller der hvor man kom ind i Duro, deroppe hvor I lige så vi hoppe ned. Og ellers kan man svømme om bag de nye donatorhytter. Ja, det var i sidste videoen. Ja, men hvis folk ikke ser den. Nå. Vi sælger noget kaktus. Ja, lad os gøre det. Altså, det er lidt nok det samme vi kommer til at lave her på Duro, indtil vi kommer op hjemme. Ja. Derfor vi går ned bare til næste video. Ja, det vi prøver at variere lidt sådan lidt. Jeg ved ikke rigtig, vi har, skal det være i samme sæson, eller skal vi sige episode 1, Bertha, eller sådan Duro, altså, eller skal vi? Altså, vi kan jo bare lave noget med S2, altså S1, og så bare... jamen, det er ikke sådan en ny sæson, det er bare for en anden ring, ja. Jeg tror bare, vi... så kan vi lave bare en ting, Bertha, eller sådan. Ja, jeg går lige ind og tager det, så kan jeg lige planter det. Ja, det tager vi. Der var lige 5 stykker. Planter du så? Jeg tager midten. Super, så har vi... vi er ved at have en farm i hvert fald. Altså det der kan vi sige, det er allerede mere effektivt end det andet. Ja, kom. Ja, fordi jeg... det var lige 5 stykker kaktus, og det havde godt nok ikke været så hurtigt normalt. Nå, nej, plus så skal vi også have kul og sådan noget. Så er det der, så tager jeg lidt til. Nej, ved du hvad, det kan jeg godt. Nej, jeg sælger selv. Ja, og så kan jeg se, det er XP, vi kommer til at have en chance for, hvor der lige kommer en timelapse, så ja. Jamen, det kan godt være, at han lige går over mine og får lidt levels, fordi ja. Det er sygt nemt at tage. Prøv at se, altså bare, jeg havde 12 levels, da jeg begyndte. Så nu kan jeg se, hvis man bare lige tager toppen, ikke? Så burde vi godt komme op omkring sådan 20 stykker. Folk ikke tager i hvert fald. Jeg får i hvert fald en del levels af den, altså jeg kan se, jeg har allerede fået 3 levels af det her, og jeg tror ikke engang, jeg har taget halvdelen af det endnu. Rimelig smart. Ja, så altså så kan man gå fra normal min til donator min og tage det. Altså bare altså mini donator min, og så tager man tom på normal min, når den lige viser dig. Nå, ja. Skal du da så der? Ja, jeg tænker lige at tage toppen. Ja, kom. Jep, og der var, hvad sagde jeg? Øj, jeg tager lige normal top. Men ja, hvis I har nogle idéer på TV, hvad vi kan lave med strandet også, så skriv dem sådan, så ja, altså, så vi... I kunne give os nogle udfordringer til, hvad vi skulle nå opnå i et rank. Fordi for eksempel nede i Bertha, så da anden var band, der havde Maja Flot, der har vi skaffet en DC af de dårligste keys. Det er jo stadig noget, I kan skrive i kommentaren, hvad I synes mig, anden vi skal prøve at opnå, inden at vi ranker op til hjemvendt her i Duro eller nede i Kara eller ja. Et andet rank. Og så ved, hvis det nu er at skaffe et eller andet, ikke? Ja. Så kunne vi jo eventuelt lave en giveaway til jer med det, vi så har opnået. Ja, altså det, når vi har opnået missionen, så giver vi den opklarede mission til jer. Så vi, ja, altså. Sådan så, I, altså, jeg tager bare lidt demoraler. Okay,
Ja, altså, hvis det nu er, at vi skal skaffe en halv dl brød op i, eller i Bertha, når vi har gjort det, så vil jeg jo give med det, eller sådan noget. Ja, så kunne I få det, for eksempel. Så bare skriv en masse idéer, hvad vi kan prøve at lave. Altså, ja, fordi så kan vi jo også bruge en video på at opnå sådan en givende mission. Så ja. Og så vil jeg også lige vide, har I fået juleferie nu? Fordi der hører spændende, han har fået. Jeg får faktisk for fredag. Men hvornår får I juleferie? Det må jeg gerne skrive ned i kommentarerne også. Og nu tænker jeg bare lige, at vi får solgt de her... Ja, eller hvornår I så har ferie. Ja, hvis I ikke har det, så skriv, hvornår I så får det. Man kan ikke sælge det enkelt, vi så. Jeg kommer på 3 kammer. Hvad sælger man efter? Jo, man kan sælge her. Nej, det... Den er jo ikke særlig stor forskel. Hey, tjener man lidt mere på at bare sælge det en, eller... Nej, det er det som... Okay. Vi skal lige se, hvad koster en sugarcane? Koster den ikke 75.000? En sugarcane koster herovre 700. Åh, jeg tror den koster 75.000. Jeg køber lige lidt. Jeg køber lige først 2 stik charges, så. Det var altså lige noget. Jeg køber en halv stik, og så kan vi lige plante den, så burde vi have en fuld farm. I hvert fald, og ja, jeg håber i hvert fald, I vil, altså, indtil videre har I hvert fald taget godt imod strandsagen, så jeg håber, I vil fortsætte med at tage rigtig godt imod den, da jeg godt kan lide at spille herinde, faktisk, jeg har jo, meget spændende, vi har også spillet meget herinde sammen, da jeg inden jeg blev bandet. Det er da også ud til, at I også godt kan lide det, fordi det er ikke for sjovt, at bare lige kommer 700, næsten 700 visninger efter en dag. 600 visninger, tror jeg, det var, men ja. Derfor bliver vi da bare ved med at optage videoen. Det kan I godt lide. Ja, og spin. Men altså, hvis du spørger, hvad han blev bandet for, det så jeg godt, der kom i kommentaren. Det er sådan lidt uklart, fordi der går rygter om flere forskellige grunde. Ja, altså, jeg fik faktisk ikke rigtig nogen sådan speciel grund. Men ja, det er jo sådan lidt lige meget nu. Altså, nu har jeg jo et band med. Ja. Og nu har jeg opbandet, og jeg har fået YouTube med. Ja. Så skal jeg bare flexe det. Det er klart, at den der selv der, så klarer jeg lige. Ja, så skal flest dyr have y til XT. vi har glemt et stykke vand ind i den her, ind i min celle. Ja, så... Kan du skaffe det der vand, så? Ja, jeg venter lige. Okay, vi har en fuld farm nu. Vi mangler 2 stykker herinde. Jeg har 2 stykker. Ja, så henter jeg lige et stykke vand. Så kan vi også runde videoen af. Ja, nu ser jeg lige, hvis jeg kan stærke plads til her. Ja, skal vi bare slutte videoen af? Nej. Nej, det gør vi i en anden video. Ja. Kom her, Anspen. Jamen lad mig lige finde det her plan her. Okay, hvor meget kaktus er der? Nej, hvor meget sugar er der? Ikke mere. Men ja, jeg tror vi slutter videoen af her, Anspen. Hvor er du? Ja. Vi kan godt ind i, eller ud foran farm. Jeg er i hvert fald ude i min celle. Jeg vil i hvert fald, hvor er du? Spændig. Okay, ja, vi slutter af her. Jeg vil i hvert fald sige mange gange tak for at se med den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen, og så skriv de ting, vi har sagt i videoen. Og så håber jeg, vi nyder strandet i hvert fald. Og så vil jeg gerne lige ønske alle sammen. Ja, alle sammen. God jul til alle sammen. Det er jo begyndt at nærme sig, der er 4 dage til juleaften. Så ja, god jul til alle sammen, og vi ses i næste video. Hej.